77% af bilister siger, at det er et stort problem for færdslen, at vi ikke holder til højre på motorvejen. Ny kampagne med humor er måske løsningen. Det, der var det vigtigste for os, det var, at vi ikke ville lave en kampagne med løftede pegefingre og med en masse moral i, men vi gerne ville have, at folk ligesom fik budskabet med en mere humoristisk vinkel. Så vi havde gang i alle mulige forskellige kombinationer af ordspil, men det, der også er vigtigt, det er, at der må ikke være så mange ord. Så vi havnede ligesom på den, der helt enkelt bare siger, at det er det modsatte af venstre. Jeg er skide irriterende. Hvad fanden flytter han så ikke for, ikke? Jeg ligger helst i ydersporet. Alternativt i midten, ikke? Jeg gider bare ikke ligge bag ham. Og ind imellem. Ja, så skal jeg jo ind og ud hele tiden. Skiltene er tre forskellige steder i Danmark, og det er fordi, vi har skiltene stående, hvor vi også har kunnet registrere, om folk så holder mere til højre i forbindelse med kampagneskiltene. Så nej, de er tre steder ved Aarhus, Sorø og så et sted i Sønderjylland. Betyder det, at bilisterne i Aarhus, de måske er dårligere til at holde til højre end i andre steder af landet? Nej, aarhusianer og andre i Østjylland er på ingen måde dårligere til at holde til højre. Hvem fik ideen til, at man skulle lave nogle skilte, der så helt anderledes ud end de skilte, vi er vant til at se, altså både farvemæssig og størrelse? Og det var en fin brainstorm-kombination gennem Vejdirektoratets kommunikationsafdeling og trafiksikkerhedsafdelingen, og så et bureau, der hedder MOST. Påtænker man flere af den slags sjove skilte, undskyld udtrykket? Ja, altså i forbindelse med kampagner, så ja. Men i de daglige færdselstavler, vi har derude, der er helt klare regler for, at de skal hverken være sjove eller spændende. De skal give et helt klart adfærdsbudskab.